Okay, vi går ind nu. Kom, Gustav. Vi er inde i sådan... mega mange små børn, der skriger. Undskyld, hvis jeg ryster den en del og sådan noget. Men det er ret småt herinde. Virkelig undskyld, jeg mener seriøst. Men det er psykosvært at filme. Jeg er jo bare... Hvad fanden er det for en mærke? Det sted. Kan man ikke komme videre? Men må jeg være op? Ja. August overtager lige. Ja. Så er vi med August. Jeg kan finde bag os, så du kan så mange for mig. Vælter. Kæft, kommer jeg lige op i røven på den. Husk ikke at ryste kameraet så meget. Jeg står der. Jeg tror, at vi skal... Jeg tror. Nej, du sagde ikke over. Hello. Bonjour. Vi farvede lidt vildt ind i det her lortested. Vi skal komme videre. Ja. Vi kan nok speake. Shut the fuck up. Come, let's go. Men vi kommer ud. Hvad fanden? Au! Jeg holder lige sådan. Hallo, slå hende. Hun tog lige pludselig sådan en bil, og så op. Fuck, jeg er bange for hende. Jeg synes, jeg er fucking bange for hende. Jeg mener det. Og jeg synes, hun er fucking uhyggelig. August gik det egentlig ondt. Fuck! Bare slå hende også. Kan I vise, hvem det er, der... Fuck dig der. Shut the fuck up! Hold din fucking kæft! Kælling. Jeg tror, jeg går ned nu. Are you fucking stupid? Det er sjovt. Can you move a little? Oh shit. Fuck, du idiot, mand. Fuck, hun har lige ødelagt min telefon. Nej. Der er fucking ridser på den, dig. Hende der, ikke også? Hun var syg i hovedet. Valter. Ja, og Stasu sagde, at hende pigen har smadret Valters telefon. Ja, altså, der var en masse ridser på den. Ja, det er faktisk... Jeg mener seriøst, det er irriterende. Hvor er det til? Der er meget lys. Jeg tror ikke lige, det er det bedste måde, vi finder ud af. Hun skubbede mig direkte ned i Valter. Ej, det var irriterende. Det gik pisserne. Hvor blev så op et eller andet. Valter, du sagde bare, au! Det var au. Men der er ikke så meget mere at sige. Altså, jeg tror, at vi laver sten, tager papir. Hvad er det? Ja, vi ses. Okay, vi går ind nu. Kom, Gustav. Vi er inde i sådan... mega mange små børn, der skriger. Undskyld, hvis jeg ryster den en del og sådan noget. Men det er ret småt herinde. Virkelig undskyld, jeg mener seriøst. Men det er psykosvært at filme. Jeg er jo bare... Hvad fanden er det for en mærke? Det sted. Kan man ikke komme videre? Men må jeg være op? Ja.
er vi med Augusta. Jeg skal finde bag os, så du kan så man kan mig. Vælter. Kæft, kommer jeg lige op i røven på den her. Husk ikke at ryste kameraet så meget. Jeg så her. Jeg Jeg så. tror, at vi skal... Jeg så. Og hvad så? Nej, du tager ikke over. Hello. Bonjour. Vi farvede lidt vildt ind i det her lortested. Vi skal komme videre. Ja. Vi kan nok speake. Shut the fuck up. Come, let's go. Men vi kan komme Hvad fanden? Au! Jeg holder lige sådan. Han slå hende. Hun tog lige pludselig sådan en bil, og så op. Fuck, jeg er bange for hende. Jeg synes, jeg er fucking bange for hende. Jeg mener det. Og jeg synes, hun er fucking uhyggelig. Augusta gik det egentlig ondt. Fuck. Bare slå hende også. Kan det vise, hvem det er, der... Fuck dig der. Shut the fuck up! Hold din fucking kæft. Kælling. Jeg tror, jeg går ned nu. Are you fucking stupid? Det er sjovt. Can you move a little? Oh shit. Fuck, du idiot, mand. Fuck, hun har lige ødelagt min telefon. Nej. Der er fucking ridser på den, dig. Hende der, ikke også? Hun var syg i hovedet. Valter, hun slog.